jeg synes måske på tide, at man får en mere seriøs diskussion om, hvad er problemstillingen omkring kvælstoffen i det vandløb og de landbrugsareal, vi grund dyrker i dag. Vi startede med at lave vandprøver af både kvælstof og fosfor, og det har vi haft Steins laboratorium til at gøre helt siden 2003. Og det viser altså et rigtig lavt kvælstof per liter. Der står 1,7 milligram kvælstof per liter vand. Vi har valgt at prøve at tage skærn over også, den afvander jo et stort stykke af Jylland. Også for at have nogle tal og holde det op mod det område, vi selv afvander. Vi må bare sige, at kvælstof har ikke været lavere, end det er lige pt. Som dokumentation på det, så synes jeg måske, at politikere og embedsmænd er måske på tide, at de kommer med de rigtige tal. Hvad er problemet omkring kvælstof? Kan vi komme længere ned? Jeg synes, vi er så langt ned, at det er måske en helt anden diskussion, vi skal have. Og så tænker på, hvor godt drikkevand det er. Så kan man godt stille det spørgsmål til politikerne. Hvor langt kan man komme ned med kvælstoffet, når man tænker på, at man ligger nede på 1,7 milligram per liter? Det mangler vi et klart svar på.